Jeg hedder Michael Munkholdt og vil godt lige vise en rustfri stålvask for Blanco Viva. Ja, en Blanco Viva køkkenvask, den kan fås som almindelig nedfældning, og så kan den fås som en IF-montering. IF-montering, det er noget nyt Blanco at starte op med, hvor man faktisk lægger en planelimet vask ned ovenpå en bordplade. På den måde, der får man en meget lille kant her, når man har sin karklude og skal tage ting og skidt og krummer ned i sin vask. Blanco Viva vask i rustfri stål leveres med en stor skylleskål og en lille vaskeskål. Den har en betjening herovre, så man kan åbne sin strainer. Straineren i den her lille kurventil er også lukket for vandet, når man åbner, så man kan fylde karret op. Og man skal, uden at få fingeren ned i vandet, kan man aktivere den, så den selv løber ud. Den funktion er der ikke over skylleskålen, men det er måske også med til grøntsager, når man lige har af ekstra ting.